Her Ludo Bagman, der rapporterer fra det bulgarske Quidditch Nationalstadion, hvor dagens kamp mellem Bulgarien og Japan. Min medkommentator under dagens kamp vil være Jacqueline, Lejeune. Merci, Ludo. Jeg har så meget begejstring at være her i hele den superb turnering. Dommer for i dag Cyprien, Alesi. Levski, Lara Ivanova, Aldering, Nitro, Fanny og Dahl. Jeg elsker Quidditch så meget. Det stadion her er det smukkeste. Undskyld, Jacqueline. Det var en spektakulær takling fra den bulgarske angriber. Kaster den. Levski. Ja! En meget stærk angrebstrio. Trøndlummeren vil være som en tåge, når angriberne afleverer det. I tog. Måske afslutningsfundet. Børgen med forspring på 30. Kasser finder sit mål. Yeah.
Suzuki!